Hvorfor blev du bandet, siger du? Ja. Hvorfor det? Og fordi... Det var fordi, at min storebror havde... Eller han havde brugt cheat. Det er ikke godt. Nå, men han fik din lov til at låne den, og så var det så, at det... Og så cheat. Det var da en meget dårlig idé at begynde at cheat. Og så var der så også, at her fra ikke så langt i siden, der var der så, at der var en eller anden serien, så jeg kunne spille. Fordi at det havde noget åbenbart gjort, så det var en sort skærm hele tiden. Nå. Du kunne da ikke finde på at cheat, kunne du det? Nej. Sådan er lort, det... Kom, hvis man sidder for sjov i et eller andet... sammen med sådan... Og alle har sagt, at den gang... Altså, det er CS-cheatsen. Det. Ja. Ja, det er ikke mig for sådan noget, der. Ej, for... Jeg kan ikke se pointen i at cheat. Jeg synes bare, hvis man så vinder, når man har snydt, så er det ikke fordi, man er god, så bare fordi, man er en klovn. Det er da ikke meget sjovt, hva'? Jeg cheater ikke på den måde. Altså, når du sidder sammen med de venner, og jeg har aftalt det med gerne måde. Nå. Men der er ingen om det. Og man bare vil gøre sådan, at man bare sådan hopper højt eller en eller anden. Og nu vil jeg se, hader jeg virkelig, at man går på den anden skærm. Ja, se, nu gør den også det. Og så går jeg hele tiden på skærmen. Eller ud og spiller. Går du ud og spiller? Ja, jeg går ud og spiller, når jeg går på den anden skærm. Jamen, jeg på min gamer-PC, der har jeg kun én skærm. Jeg gider ikke det der, fordi jeg synes altid, det giver noget bøvl, nu når man har flere skærme på. Jeg har kun to. Ja. Der er en på taget, ja. Hvad sagde du? Ja, der er en på taget. Sådan der. Det går da meget godt. De er sgu da ikke ret gode, de andre her, hva'? Nej. Det var bomben herovre. Jeg tror, der kommer en mere. Han blev bare siddende der, det var mærkeligt. Er det botsvist, eller hvad? Jeg vil bare lige se, hans hoved her. Det må da godt nok være loaded med. Det var da helt vildt. Det er måske fordi, de har serveret. Ja. Hello.
Jeg synes, jeg er vant til, at jeg får tæsk, når jeg spiller CS. Det her, det går da virkelig godt. Det må være, fordi du trækker rangen ned her. Med din silver Elite Master der. Det er bare lidt mærkeligt, fordi du går ud nu. Så den falder sgu ned. Flashbang. 8-0. Det er næsten synd for dem, ikke? Det er så dumt, at de bare står stille. Ja, det er rigtigt. Man skal flytte sig, når man er blevet en flaske. Gør jeg inden, eller hvis jeg bare hører en bombe kom, så kigger jeg bare på det. Ja, så gælder det bare at skynde sig at kigge væk. En på taget. Tag lige en bombe. En i midt også. Hvordan? Lækkert. Åh, det var nemt. Good job, everyone. Det er sgu synd for dem. Jeg skal lige se, hvad rang de har. De må være til med et eller sådan noget. Woohoo! Han er synd. Hvordan? Altså, de skins der selv, eller dem, eller hvad? Nej. Nå, behold du dem. Jeg har overhovedet ikke brug for det.